Jeg hedder Mikkel Kjeldorf, jeg er journaliststuderende. Jeg har levet et ganske almindeligt liv i de 25 år, jeg har været her på jorden. Men noget tyder på, at det vil ændre sig. Jeg har nemlig fået at vide, at jeg har helt særlige evner i det spirituelle univers. Altså det er et eller andet specielt skær der omkring dig. Jeg kan også fornemme det, når jeg står tæt på dig. Rigtig meget faktisk. Noget for dig, der vil være rigtig godt, det er meditation. Fordi meditation, det handler også meget om at være til stede her og nu. Og så ikke fise dig ud af i tankerækken. Fordi du er rigtig meget i din hjerne. Selvom så du overhører de der signaler, du får. Vil det så sige, at hvis jeg begynder at meditere, så vil jeg også kunne hele folk? Ikke nødvendigvis hele, men jo, det vil du, ja. Og det kan jeg jo sagtens sidde og sige, ikke også? Men det er jeg overbevist om, ja. Nogle mennesker, de kører 3-hjulscykel, som jeg plejer at sige, når de bliver født, ikke også? Ja. Og andre mennesker, de kører Formel 1, ikke også? Og så kan man så træne. Du kan sagtens træne op til et vist niveau, men der er jo mange af os, der aldrig kommer til at køre Formel 1, ikke? Hvad kører jeg? Mercedes. Judy Rasmussen kunne fra første gang, hun mødte mig, mærke, at jeg havde en helt særlig energi. En energi, som hendes kollega Ingeborg Hjortballe mener kommer fra et tidligere liv. Jeg tror, at du har været en vis mand i et tidligere liv. Altså sådan virkelig en vis mand, som har givet andre gode råd, og sådan, som har været der meget for andre mennesker. Det er også derfor, at du er i stand til hele tiden at kunne mærke, hvordan folk har det, og give dem gode råd. Altså det er du overhovedet ikke svært ved at hvad skal man sige, manøvrere dem med mennesker, men også at give dem en god følelse. Og jeg tror faktisk, du har sådan været sådan en vejleder af en folk, som kom og fik gode råd ved tidligere. Mine medfødte gaver vil jeg gerne forsøge at udnytte, og noget tyder på, at vejen til at blive clairvoyant eller healer ikke er så svær. Jeg har sat mit kursus, eller workshop kalder jeg det, det er det samme. Det er et kursus til 7 timer. Og efter de 7 timer er du i stand til at gå hjem og bruge det på dig selv og på alle mulige andre. Hvad kan jeg så, når jeg tager det kursus? Kan jeg så heale, eller? Så kan du i hvert fald heale med den her metode. Og jo højere energi man har, jo mere har man også at kigge ud. Og jeg tror også, du har en ret høj energi.